så den næste sag, du ved jo ikke alle sager, det er sagen om biblioteksbøgerne. Ja. Hvad er der galt med den her biblioteksbog? Jeg vil tro, at 30-40% af danske biblioteksbøger i dag er forurenet med blødgør. De er belagt med PVC, og der er 30-40% blødgør i, og det har jeg fået testet på universitetet. Og det er en talattype, der findes i, og bibliotekerne vil ikke gøre noget ved det. Og systemet vil over, der har været lidt omtale af det i bibliotek. Bare så folk er med, det er det her, som er det her matte. Ja. I det bruger man polypropylen på bøgerne, ikke? Ja. I det bruger man polypropylen i stedet for, ved at tro. Mm. Men man har brugt PVC i mange år, og det er aldrig blevet taget af. Der er aldrig nogen, der har gjort noget ved det. Så man får af offentlige midler, får man kraft af at læse bøger på danske biblioteker. Det synes jeg er en klam historie. Den er aldrig offentligt særlig kendt. Men hvor længe har du forsøgt at overbevise systemet om, at det var for dårligt? Et par måneder, og så gav jeg op. Så jeg kommer ikke længere med. Bibliotekarerne er jo ligeglade, er det det? Hvad manglede? Jeg havde vel ikke energi til at overveje. Jeg overvejer ikke altid at køre det ind. Men man kan vel ikke skrive til den amerikanske ambassade og sige, at danske biblioteksbøger er kraftfremkaldende. Nej, der var ikke rigtig noget at true med. Nej. Men det, der skal til, skal de trues? Skal systemet trues på hængepunkt? Ja, de skal trues. Ellers bliver det ikke. Så den ting er jo fra dig? Jamen, hvis bibliotekarerne er ligeglade med, om de dør kraftigt et par år før, det er jo ikke mit bord. Den næste sag, det er, hvad skal vi kalde det, patronsagen. Ja. Hvordan kommer du forsvaret den? Jeg læser et tysk retsvidenskabeligt blad af dansk. Hvorfor læser du tyske retsvidenskabeligt blad? Jamen, jeg er nogenlunde velinformeret om forskellige ting. Så læser jeg forskellige blandt andet. Men hvor går du det ind? På et bibliotek. Du læser så i et tysk retsvidenskabeligt blad? Ja. Og hvad læser du der? Der læser jeg to danske retsmediciner, en fra Aarhus og en fra Københavns Retsmedicinske Institut. Har undersøgt 16 eller 20 dødsfald forårsaget af danske kugler, der er lavet af ammunitionsarsenalet oppe i Frederikshavn. Disse kugler... Dødsfald hvorhenne? Ja, hjemmeværnsmand har skudt sin kone eller sådan noget der. 16-20 dødsfald. Disse kugler viser sig at have en nikkelkappe, der er for tynd. Når de så går ind i disse arme koners kroppe, så går kuglen i 5-10-20 stykker og forårsager yderligere lesioner på den arme kone. Så det er en slags dum-dum-kugle? Ja, og det er forbudt efter Haagerkonventionen af 1899, som Danmark har underskrevet. Det synes jeg er lidt forkert, at de konstaterer, at det er forbudt, og så sker der ikke noget ved det. Det synes jeg er en lidt underlig situation at stå i. Det opdager du? Ja. Hvad gør du så? Så cykler jeg ind til ombudsmanden på gammel torv, og taler med deres kvindelige militærmedarbejder. Systemets udgave af dig? Ja, systemet. Ja. Og spørger hende, om det er ikke noget for jer, for de er øverste klage med det her i samfundet. Mm. Da jeg ikke regner med, at det hjælper at klage til Forsvarsministeriet, sådan en prekær sag, så cykler jeg direkte ned til chefen selv. Mm. Og jeg regner med jo, i Danmark er ombudsmanden en institution, man kan regne med. Men jeg bliver klogere. Hvad siger de? Så 14 dage siger medarbejderen til mig. De er ganske uinteresserede i den sag. Det vil de ikke noget med at gøre? Nej. De er ligeglade med, at Danmark overhalder om Haagerkonventionen. Det synes jeg er flot, svaret af en ombudsmand. Altså ombudsmanden kunne lige så godt rykke ind i Tivoli og være kontrollør der. I den sag her i hvert fald. Jeg synes ikke, hvis han ikke tager sig af sager, hvor vi har underskrevet internationale konventioner, hvad skal man så bruge en ombudsmand til? Men hvad gør du så? Så tænker jeg, at det er et underligt land at leve i. Jeg troede, det var et fredselskende land og sådan noget. Jeg troede på, at systemet virkede. Troede, man siger. Havde mindet. Men altså, så 14 dage efter ringer jeg til Danmarks Radio. Danmarks Radio, hvor hende? I København. Ja. TV-avisen. Og siger, jeg vidste, at Danmark producerer dum-dum-kugler. Mm. Og det gør vi da ikke, siger manden så. Mm. Og så sender jeg papirerne fra det tyske retsvidenskabelige blad der. Næste aften er det TV-avisen. Og så vågner Forsvarsministeriet op. Først da vågner de op. Det kan ikke tåle at komme i pressen. Og det er godt nok bag kulisserne, men hvis det kommer i pressen, så spiller de moralske. Så kører det. Og hvad, så bliver kuglerne skrottet? Kuglerne må så kun bruges til øvelsesammunition. Og de soldater, vi har i Jugoslavien, får en ny ammunition fra udlandet, indkøbt i udlandet. Så den sag vandt du også? Vinder, jeg får ikke ud af det. Men jeg oplever tit i journalistkredse, at journalister er bange for, altså, en mand med en sag. Enkeltstående personer. Så er det ikke også din oplevelse, at det er ret sjældent, hvis du kontakter journalister, de siger... Det er nærmest umuligt. Jeg føler, at det er nærmest umuligt at kontakte journalister. Journalister vil kun snakke med systemet.
Der findes ikke rigtige mennesker, som kan kontakte journalister. Det er kun systemets folk, der kan kontakte journalister, som tager dem alvorligt. Hele systemet er plumrundt. Men er det fordi journalister tænker, at du er skør, eller du bare er kvivlant? Journalister, der er lavt til loftet hos journalister, de er meget optimistiske, medløberagtige, de vil kun snakke med magthavere. De tror selv, de er magthavere, og de vil kun snakke med magthavere. De tror, at alle informationerne kommer fra magthaverne. Men sandheden er, at informationerne kommer virkelig mange gange ikke fra magthavere. Det er almindelige folk, der nogle gange har nogle informationer, som er rimelig interessant, men det kan journalisterne ikke se. Den næste sag, som handler om brug af uran i ammunition, ja. Den taber du? Jeg vil have en vinder, der taber. Man kan sige, at det blev uafgjort. Nej, der er ikke nogen rigtig sag. Men hvad går du ud på? Det danske generallæge siger, at uranprojektilerne, der er brugt i Jugoslavien, med depleted uranium, farmet uran, at de er ufarlige for de danske soldater. Jeg finder ud af, at det er rent op. De er farlige? De er farlige. Det giver kraft. Hvordan finder du ud af det? Jeg kan læse de amerikanske, i amerikanske litteratur, det er beskrevet ganske nøjagtigt, det giver alfa-stråling. Hvis man indeholder det, så har du øget kraftdødelighed. De amerikanske, jeg undersøger litteraturen til bunds. Men hvad, så konfronterer du systemet i det her tilfælde? Nej, jeg skriver bare en artikel information om, der længere kommer af. Men så skal det ikke mere? Nej, jeg tror det ikke rigtigt. Jeg tror, forsvaret fylder folk, deres folk med løgn. Men du må vel have en bedre forståelse end så mange andre for, hvad systemet er? Systemet tænker kun på sig selv. Det er ligesom mig selv. Det tænker kun på sig selv. Det er ligeglad med virkeligheden. Virkeligheden interesserer mig overhovedet ikke. Men de interesserer sig for? Sig selv. Ja. De er ligeglad med den virkelighed, de administrerer. Lægerne er ligeglad med sygdomme. Militæret er ligeglad med deres personel. De tænker kun på sig selv. Sådan er det. Den sag, du sidder med nu. Din nyeste sag. Ja. Hvad er det?